Til episode 7. Jeg kan fucking episoden nu. Episoden er Let's Play. Jeg har stadig god reaktion. Oh yeah. Og jeg jeg skulle til at lave en pulverizer. Wow. Good job, dude. Så skal lave 5 lige af, så det skal vi bruge til 5 maskiner på et eller andet tidspunkt. Så bruge nogle core gears. Og så skal jeg bruge, kom så, lidt redstone, lidt mere guld. Jeg skal bruge de her transmission coils. Og det gør man på den her måde. Jeg kan lige så godt lige lægge 5 fra, sådan der. Og jeg skal lige bruge lidt mere redstone. Der er lidt en tart her. Boom, det bliver problemet, vi har ikke mere redstone. Så jo, mining ville være en god ting. Okay. Reception call, jo. Jeg har lidt, lidt food her, jeg lige lægger op. Mhm. Hvis du skulle være sulten. Mange tak. Kunne du ikke, nej, det fik jeg sgu lige sådan. Vi skal lige sige forresten, at vi også i sidste episode har vi fået 3 nye mods på. Som hedder Blood Magic, Botania og Ars Magica 2. Og det er Magic mods, og jeg skal lege med dem på et tidspunkt. På Botania, det skal vi næsten begynde på snart. Når vi har fået maskiner op at køre, så næsten op over for noget magi, og så begynde på noget. Fordi der er nogle rigtig, rigtig fede maskiner i det der. Ja. Magic. Jeg tænker mig, jeg laver lige nogle barrels. Ja, hvor mange, ja, hvor mange burde jeg lave? Jeg skal bruge nogle... fuck it, jeg laver 9. Og så skal jeg vel bruge... stone gear, okay. Det er herovre. Server lag. Det der server lag, det er godt nok ved at være træls nu. Mhm. Det vil være sygt irriterende. Wow, Potter. Åh, jeg har sgu da 3 factory block på mig. Bum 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 bum. Så har vi stone gears. Hvis det går lidt hurtigt, så må I sige til i kommentarerne. Men det er altså fordi, at jeg tænker, at de her stone gears har jeg 5 eller så mange gange, at nu må og folk kunne respawn på dem. De er altså også gængse. Meget gængse. Så skal vi have på toppen. Det var... hvad var det? Oh, fuck. Piston. Ja, selvfølgelig er det en piston. Of course. Godt til til piston. Vi laver fandme lige noget smart her. Gør vi ikke? Jo, vi gør fandme. Hvad er det, jeg sidder lidt... en red, og en redstone, det har jeg. Og en jern. Noget træ. Sådan der. Husk, at det pisser, det er sådan en recipe, jeg brokker mig om, det er en af dine nemme recipes. Hvad var det der? Nå. Iron. Cobblestone. Blup. Og en redstone. Bum. Og vi har vores første maskine. Ikke, at vi kan bruge den til noget som helst, indtil videre. Vi skal bruge en hobby steam engine. Hobby. Est. Steam engine. Gold nuggets. Gold plated gear. Hvad kan man lave med dem? Det er stone gears igen med... dirt. Gravel. Piston. Oh, jeg skal bruge en piston mere. GG. Hvis det er godt. Oh, lava må du gerne... åh, oh, jo. Ej, fucking top det eller til dig. Der ligger en spand ude ved... ups. Jeg dræner bare lige den her inden for jord og sten og pisse lort. Ja, jeg bruger min sidste redstone nu. Har du smidt en spand der? Oh, var der nogle stykker der, eller hvad fanden samlede jeg op? Og samlede appetite. Okay, Potter. Yes. Sten, dirt, gravel, det har vi herovre ved indgangen til minen. Okay. Fordi så kan jeg altid lige smide det af der, når det er. Ja. Det kommer så med på, når du kommer ud igen. Yes. I'm not afraid. Not afraid of them zombies, man. Swamp eyes. Swamp eyes. Swamp eyes. Oh, jeg skal fucking bruge torches. Jeg har 3. Ja, det er ikke nok. Nå, det er det ikke alligevel. Det fander mig ikke nok på dig, vel? Potter, vel? Potter? Det er rigtigt. Det var her. Spil af guld. Sådan der. Svin! Jeg ved ikke, men jeg kunne ikke dybe og dybe. Det er super godt ud.
Nå, redstone jagt. Ja. Awesome. Jeg kunne godt bruge, at på minimap, at den viste, du ved, koordinater og dybde og så videre. Tror jeg nok, du kan få den til. I stedet for det F3-pjat der. Hvad var det, jeg skulle til at lave nu? Jeg skulle til at lave en wrench, fordi jeg skal vende den rundt. Og det skal være en wrench fra Buildcraft. Åh, den ser... Det kan faktisk også godt være den der. Knapper 3 iron. Det var en easy recipe. Au. Det gør ondt, men jeg er oven på 11. Det er godt. Redstone. Det første man finder, det er redstone. Så kender jeg en, der bliver happy. Okay, den kunne man ikke bruge så. Fuck det shit. Nå, nu har vi en wrench fra hendes nye toolbox. Som vi så ikke kan bruge til en skid. Den hænger der, pænt. Det er nok den der, så jeg tænker på. Det er ikke den, jeg tænker på. Hvordan ser det ud med guld? Det er okay. Du kan bare tage det med alligevel, hvis den er. Hvis det nu er. Guld kan man jo altid bruge. Ja, men det var det, jeg tænkte. Nu tager vi det fandme. Sådan der. Hold kæft, jeg har lavet meget gears. Sådan der. Sådan der. When you need, you need. Yes. Så tror jeg, at jeg skulle rendere de første par episoder i dag faktisk og smide dem ud. Vi begynder at smide ud. Nice. Glæder mig til selv at sidde og se den. Jeg elsker at sidde og se det selv. Sådan der. Buildcraft. Det må fandme være nok. Jeg håber allerede, de spillede indtil jeg finder den rigtige. Jeg er lige glad. Jeg tror, det der er sjovest, det er for mig at læse kommentarer, er det ikke? Man kan ikke vente den, fordi der ikke er en maskine på den, Potter, din fucking tot! Oh my god, du er sådan nu, Potter. Men det kan jeg stadig godt, for kan jeg ikke vente den? Fordi du er... Okay. Hey. I think you got the point. Sådan der. Fucking avatar. Great. Wow. Server lag. Det er ikke vores gode ven. Ej, server lag. Så vend dig rigtigt, din pissemaskine. The madness. Ved du hvad, fuck it. Vi skal lige vel over på solceller, så det er sådan set lige meget. Jo, det papper han fandt der, var det lapis? Det tror jeg da nok, det var. Ikke særlig meget. Jeg synes ikke, at det er redstone, man finder mest af overhovedet. Salpeter, skal vi bruge det? Nej, jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal bruge det til. Nej, så lad være med at tage det. Eller gå. Jeg tager det ikke, i hvert fald. Jeg gider heller ikke. Det gider jeg sgu da ikke, man. Det gider da ikke, man. Så tager jeg min pantbøv. Go! Nå, yeah. Og det første, vi skal have masser af, det er noget... Hvor skal det nu? Red stone. Det er også, vi skal have... Så vi bygger bare den lige. Vi bygger mekanis som solceller. Og smir. Ikke, vi masser af det hele. Fuck ja. Yeah. Også kun fordi vi kan. Ja. We are godlike. Sådan. Vi skal bare lige op på de der... Whatever grader, den skal op på. What? Alt for meget salpeter. Ej, dude. Så render jeg ind i Band Minecraft igen. Bare ned på det rigtige lag. Det er awesome, det er. Fuck, vi kommer til at få meget guf. Jeg kan bare mærke det. Det bliver godt. Vi vil virkelig godt bruge tin, hvis jeg husker rigtigt. Ja, det er rigtigt. Hvor meget skal jeg fokusere på stadig til tracks med op? Ikke forløbigt. Det behøver du ikke. Vi kan altså bare gå ned og hente. Vi ved, hvor mine er henne jo. Ja, det er det. Man kan næsten ikke lade være med lige at undersøge minen alligevel her. Nej. Nu hvor vi er nede på hvad hedder det, hvad er nede på lag 13 lige nu. Ej, så kan du godt spore en diamant der. Det er nemlig det. Så varm der op. Jeg ved ikke, hvad den laver, den her. Redstone.
We love for you. Grader er den nu. Oh my god, der er meget redstone. Okay. Sådan der. Nå. Så står jeg fint og venter på, at den her maskine begynder at fatte noget. Awesome. Nu når den der næsten... Ah, det gjorde den så. Jeg håber fandme også, vi har lidt mere jern i overskud, fordi vi ender med at reparere hammeren lidt også. Ja. Jeg ved ikke lige, hvor meget jern jeg får med op den her gang, eftersom det ikke er det, jeg er gået efter. Miner's Delight, er det nogle planter, vi gider tage med op? Jeg ved ikke, hvad de gør. Det er en, det er heller ikke. Tænk bare, det kunne være du var awesome og vidste. Det tror jeg. Der er fuck mange planter her. What the fuck, man? Den når kun lige noget ned på 0 nu. Med steam. Er det godt eller skidt? Det er godt. Den skal opbygge det pisse steam her, men den er oppe på 400 grader, den her maskine, man. Åh, det er der, man skal blive varm først. Bare ikke. Ja, men nu begynder den at producere mere, end den bruger. Ja. Den står på 100 nu. Åh, 400. Nå, no, fuck it, vi kan lave redstone furnace imens. Fur nasse. Bøv. Bøv? Hvad er der med dig, det bøv? Der var bare lige en, der kører forbi. Der er redstone furnace. Bricks, cover og redstone. Clay. Hvor er det dem? Så når du kommer op, vil du have aluminium buske med op? Nej, det er okay. Fuck aluminium. Jeg bruger ikke de der buske der. Fuck det buske. Fuck det buske. Må jeg se den buske der? Fuck den buske. Fuck den buske. Det hedder mig en pæn buske, du har der. Hvad fanden putter jeg her i? Det var det let, jeg puttede her i. Den har lavet en error block. Error, please check your log for GT error 1. Så man kan ikke lave det let. I det store furnace, eller som det er. Så nu producerer den steam, men den producerer stadig ikke. What? I got a diamond, Potter. Den producerer stadig ikke. Fik du en diamant? Nice. Yeah. Sweet. Jeg har 2 diamanter. Yay. Yay. Nå. Så skal vi have fat i en... magma crucible. Det kan vi ikke helt, for vi skal ned og først. Jeg ved ikke, hvor meget det der dark iron skal tage, men jeg render bare høster det for over, fordi det er ret... det er ret rare. Det virker ikke sådan lige nu. Okay, og jeg måske har nok lidt rent. Jeg har kun 12 af dem. Ja. De er ret rare. Kom så med den sidste. Kom så med den sidste. Jeg skal godt snart at producere fucking... Nu er den 500 grader. Så må den fandme snart begynde at... Det ser for mærkeligt ud det her. Nå, fint, fint. Den kører. Og så skal vi have kigget på, hvad kan jeg ellers lave nu, hvor... Jeg bruger en masse redstone, by the way. Er det gang? Er det gang? Kan godt lave vindmøller, men de er svære at lave. Fuck, lad os sætte solceller, de er... det er rigtigt, så skal jeg lave en metallurgic infuser. Motherfucker. Hvad laver du? Du ved, det er en smøgn lige så... Nej, det ved du ikke. Smøgn sidder fast i min læbe. Ah, okay.
skide svin ikke at slippe igen, så kan vi fucking næsten trække huden af. Spændende. Ja, det går sgu lidt af sådan noget. Jeg har ikke siddet der og spillet alt for smart. Ved du hvad, jeg kommer sgu lige tilbage, jeg er helt fyldt op. Ja. Så kom så op på 4.000, please. Jeg har lidt over 2 stacks red, hvis du er til dig. Ja. Nej, kom nu mand, det er så tæt på nu. Så, hvor er den på 4.000? Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke producerer strøm, det er også okay. Better find out. Oh, jeg har ikke fået lave med op. Åh, okay. Ja, du har fået redstone op, kan jeg se. Masser. Nice. Masser, men okay. Masser. What? Der er der meget. Ja, der er meget, men jeg skal bruge meget mere. Så når du siger meget mere. Så er det på stacks. Ej, det er fint nok, det der. Det er fint nok til at starte med. Det er over 2 stacks, du. Det er fint nok til at starte med, det er okay. Shit, son. Synes ikke, du selv med gør det lige nu? Jo. Jeg kan godt mærke, at jeg er så lidt ked af det. Det er flot, Stine. Det er okay. Over mit hårde arbejde. Du har været dygtig. er du glad nu? Ja, jeg har bare brug for lidt ros en gang imellem. Så jeg har den. Oh, jeg havde koblestone på mig for helvede. Pis, sådan der. Nå, men jeg løber vel bare ned igen. Det behøver du ikke, hvis du ikke kan hælde. Oh, der er en indre basse her. Skal jeg nagte dit fede svin? Du er over 2 Ender Pearls. Oh, sweet. Fuck, ja, yeah, man. Det var så vigtigt, det der. Det var faktisk ret vigtigt. Det gør Nas. Jeg offrer mig selv. For the greater good. Oh, det er Brixne, for pokker. Redstone Furnace. 2 Ender Perler. Sådan der, man. Hvorfor producerer du ikke fucking steam? Det var da jeg... Eller strøm, eller whatever du nu producerer, mand. Hvorfor producerer du strøm? Skal den her? Man, ja. Skal den have en... skal den have sådan en... Hvad er det? Det kan godt være, den skal have en... Den skal have noget at producere det til. Ja, det ved jeg godt. Den har lige taget fjernet, men den har ikke produceret mælsen, jeg sat på. Skal den have et signal? Ja, det er det, jeg tænker på. Jeg kan ikke huske, det er fandme længe siden, jeg brugte den. Okay. Jeg tror jeg fandme, at den skal det ud. Polarizer, ikke? Der. Yes. Prøv at give den her signal. Giv den lidt tid. Motherfucker. Nu sker der. Nu sker der noget. Du har ret. Jeg har så til gengæld maskinen mere. Og når vi sætter... Inden den begynder at give sådan der strøm, sætter vi den lige en gang længere op. Op. Jeg ved godt, det er lidt højt til maskinerne, men det er bare lige... Det er pisselig meget. Pisselig meget. Det er kun middel til rum, det jeg husker. Mm-hmm, ja, ja, true. Det er lidt dumt, det her. Skal jeg sidde derovre? Sådan der. Jeg skal bare lige have en redstone, whatever. Letstone eller sådan noget mærkeligt. Så det burde vi også have derinde. Ja. Der er jo lige 5 let. Sådan der. Skal vi bruge... De hedder... Fluidox, nej. Eisenbox, nej. De hedder... Åh, de nu er her, okay. De hedder... Hvad fanden hedder de? De hedder vel... Let Stone... Pipes, der var de. Det er glas, led og redstone. Okay. Kan vi have lige noget op på 17 stacks cobblestone? Ja, det er alligevel udmærket. Yep. Og en glas. Nå, jeg kan drible lidt derned igen, for vi skal lige have noget lave også. Ja. Det glemte jeg sidst, jo. Så. Hvordan ser vores iron ud lige pt? Skal vi have noget mere af det lige? Oj.
Det skal vi nemlig i næste episode. Næste episode. Ja. Okay, fint nok. Nå. Vi ses i næste episode. Det gør vi. Ciao.